Og velkommen. Vi har tradition for at have en påskeudstilling, og vi er jo meget lykkelige over, at det kunne lade sig gøre i år, på trods af covid-19. Det er jo meget smukke billeder. Det første, jeg spurgte om, dengang jeg snakkede med Tine, det var, hvad var hun ligesom inspireret af? Og det allerførste, hun sagde, det var natur. Og det kan man jo godt se, der er rigtig meget natur i de her billeder. Så jeg tænkte, at det mest oplagte, hvis man skal bruge nogle ord fra Bibelen omkring naturen, så kunne man selvfølgelig bruge det, som Søren Kierkegaard og Jesus var så glade for med liljerne på marken. Men man kunne jo også gå lidt længere tilbage og så starte ud med, at i begyndelsen skabte Gud himlen og jorden. Altså det er jo det første, der står i Bibelen omkring naturen. Han skabte himlen og jorden. Og videre siger han, at jorden skal grønnes. Planter, der sætter frø, og alle slags frugttræer, der bærer frugt med kerne, skal være på jorden. Og han så det, og det var godt. Så det glæder vi os til at høre, at det sikkert også er godt. Tak skal du have. Og tak skal I have, for I er kommet. Det er jo sådan lidt anderledes slags påskekoncert, det her. Men jeg er glad for at blive inviteret herud. Glad for at udstille her i dette smukke rum. Og glad for, at vi må spille det musik, som Claus og jeg har lavet til mine malerier. For det er det, I skal høre her i dag. Og til jer, der sidder hjemme i stuen og ser det her, fordi det her det bliver lagt ud på nettet på søndag en gang, siger Ole. Også velkommen. Det er sådan, det er i øjeblikket, så vi må gøre det på den bedst mulige måde. Men vi er glade for, at vi må være her, og for, at vi må spille noget. Og det første nummer, vi spiller, det hører til det maleri, der er derovre. Fordi der er jo mange, der her i denne her coronatid har fundet ud af, at vi har en fantastisk natur her i Danmark, der er meget varieret. Og det her er, der er rigtig mange, der har benyttet sig af. Og jeg har altid fundet stor inspiration i naturen. Så vi starter simpelthen med det nummer og det billede, og det hedder Mother Nature. Thank you.
Mange tak. Som I kan se, så kører billedet som film heroppe. For normalt har vi jo ikke billederne til stede sådan. Så derfor har vi lavet dem til små film, vi tager med rundt og viser. Så I har bare dobbelt konfekt i dag, som det hedder. Vi iler videre med et nummer, der hedder Undervejs. Og der er billedet her ikke lige, men det kommer så op på lærredet. Og det handler om, at igen noget med at læne sig lidt op af naturen, fordi ting tager tid. Har jeg fundet ud af i hvert fald. Alting skal have sin tid for at modnes. Så det her nummer, det er faktisk en hyldest til langsomheden. Og som der står i den dejlige lille bog, der hedder Den Lille Prins, som jeg elsker, så står der, at for at kunne elske en sommerfugl, så er man også nødt til at holde af et par larver. Så her kommer Undervejs. Thank you.
Mange tak. Harpen, som jeg har taget med her, den siges jo at kunne forbinde himmel og jord. Og det næste nummer, det hedder Hold Balancen, og det blev faktisk lavet helt tilbage i 2006 i fortvivlelse over, at min mor havde fået Alzheimers sygdom. Og der er sikkert nogle af jer, der også har haft det inde i familien. Og det er ret svært at vide, hvad man skal gøre ved det. Så for at, og ligesom at deale med det, som man siger på nudansk, der lavede jeg det her nummer, som kom til at virke som sådan en lille linedansermelodi på harpen der. Og så filosoferede jeg over, hvorfor skulle det være sådan? Og det er jo fordi, at lige meget hvad vi kommer ud for her i livet, så skal vi holde balancen, om vi har svære ting at deale med. Så det næste nummer, det hedder Hold Balancen. Thank you.
Tusind tak skal I have. Nu har vi så det her maleri med i dag, som hedder Stjernen. Og det har jeg gået og snakket med i mange år, uden helt at finde ud af, hvad det er, det vil. Men jeg ser ligesom stjernerne til en indgang til noget andet. Men den der stjerne er jo samtidig lidt fast forankret til jorden. Så man kan tænke lidt over, hvad man føler, når man kigger på det. Jeg bliver lidt glad, men også lidt eftertænksom. Og så kan man jo freestyle lidt over det, og det har vi tænkt os at gøre, fordi det her nummer, det er ikke sådan færdigt. Så vi slår os lidt løs. Er det okay? Godt. Så prøver vi noget. Tusind tak. Jeg har fået lov til at låne det der maleri, der hænger hernede, af en, som har købt det af mig en gang. Og det var rigtig dejligt, fordi jeg elsker det billede. Og det er igen det der med naturen, for det stammer fra, eller udspringet til, det kom en morgen, hvor jeg gik ud ved Ravnkilden ude i Rolskov. Og blev opmærksom på, hvor fint afstemt naturen er med sig selv. Og hvis vi er rigtig gode og tier stille, så kan vi jo også mærke, at vi faktisk er en del af naturen. Så jeg var der med min hund, som vi desværre ikke har mere. Og det her er så en hyldest til vores hund, og hvis I lytter godt efter, så kan I høre hende
Hun ligger inde i Claus' computer. Nummeret hedder Kildevæld. Thank you.
Tusind tak skal I have. Nu må vi snart ikke mere spille, altså. Jeg synes lige, I skal give en hånd til Ole Slot. Claus Trane. Og Jesper Frost Bylling. Og vi slutter lige af med et nummer mere. Og så kommer der en lille læsning. Tusind Tine tak. Tine Lilholt. Tak. Og det sidste nummer, det hedder Horisontens Vinger. Og det handler om, at vi hele tiden er på vej, og nogle gange går vi alene, og nogle andre gange følger vi efter nogle andre. Nogle gange går vi forrest, og andre gange skal vi halse efter andre. Nogle gange skal man lige op som en fugl og kigge på det hele lidt foroven, for at kunne finde ud af, hvad for en vej man skal tage. Og andre gange skal man ned og ligge og kigge på nogle detaljer for at komme videre. Men i horisonten mødes himmel og jord. Så tak for denne gang, og tak fordi vi måtte være her. Horisontens Vinger. Thank you.
Tak skal jeg. Her på skærtorsdag, så plejer vi at sidde og spise her i kirken. Og det er en fantastisk tradition. I dag, så har vi ikke kunnet gøre det på grund af covid-19. Men nu har vi fået åndelig føde. Så tak til præsten for det, og tak til jer for det. Det andet, du sagde, Tine, da du sagde, hvad dine billeder de ligesom var indeholdt, så sagde du kærlighed. Og så tænkte jeg, at det er skærtorsdag, så vi skal selvfølgelig høre Johannes. Så jeg vil bare ganske kort ønske en rigtig glædelig påske med Johannes' ord, hvor han siger, for således elskede Gud verden, at han gav sin enbårne søn, for at enhver, som tror på ham, ikke skal fortabes, men have evigt liv. Det er simpelthen så smukt. Glædelig påske, og tusind tak for en dejlig oplevelse. Tak for i aften.